Hej alle sammen, velkommen til dagens vlog. Ellers er det godt nok ud lidt sent, fordi det er mandag. Jeg er nede fra skole. Det er nogle timer siden, måske, som kan se det mørkt ud før, det var aften. Så det her det bliver sådan bare lige en aftenvlog. Så jeg lige lærer at kende min aftenrutine. Der har jeg nok ikke set nu, så jeg synes, jeg ikke har set den før. Men ja, jeg simpelthen tager med på eventyr, eller min aftenrutine. Så snart aftensmad klokken. Den er 17.24, så det er snart aftensmadstid. Men jeg håber, at I vil kigge med på vloggen her. Og så fik I klikket ind på videoen, og så må jeg bare have en fremragende dag. Farvel. Okay, det er min lillebror, sidder og gør nu. Han sidder og redigerer lidt af nogle af hans videoer. Det er snart meget fedt. Han er simpelthen kommet hjem ude for sine venner. Som sagt, så ja, og jeg er hans bomse sen. Men jeg håber, at I giver mig på bloggen. Farvel. Aftensmad bliver simpelthen til italienske karbonader, og det er simpelthen en af mine livretter. Så det skal altså nok blive fedt. Så yes. Så, jeg ser noget ost der fra Karolines køkken. Så yes. Friske tomater, røde og grønne. Okay, folk, så nu er vi simpelthen i gang igen. Jeg tror, det er 20 minutter siden, jeg filmede det sidste klip. Det er fordi, folk kan se den dårlig. Ja, det er lidt tid siden, jeg filmede det sidste klip. Og det er simpelthen fordi, jeg skulle ind på Clash of Clans og ind på YouTube og se et eller andet. Og redigerede min video, den der. Det hedder, hvad er mening med min YouTube-kanal? Den skulle lige have redigeret, for den var ikke lige så god, så skulle lige have redigeret den. Så ja, jeg håber, I kigger mig på vloggen her. Så er det simpelthen løg. Og så er det kød. Svinekød. Okay folk, så tror jeg simpelthen lige at holde en pause med filmen her, og så filmer jeg det her igen. Til når vi skal have aftensmad. Så ja, det er godt. Så folk, så er man tilbage efter at få noget at spise, og mig og min lillebror, vi har lige lavet ind. Waterbottleflip video episode 3. Gå ind og tjek den ud. Ja, der er link til den nede i beskrivelsen, så bare så jeg ved det. Og vi fik simpelthen aftensmad. Det var italiensk karbonade. Så, ja. Som I kan se her, så er den i gang med at uploade. Den er i gang med at uploade, ja. Lige der. Det er 1 minut og 13 sekunder tilbage. Jeps. Og storebroren må bare ikke være med i den. Han er kameramand. Det er han, ja. Så folkens, gå ind og tjek den ud. Okay, det her, så skal nu. Det er, jeg skal bade nu. Vi er under drengen her. Og nu så tror jeg godt, I ved, hvad det er, hvad det er. I tænker, piger. Men nej, jeg filmer sgu ikke nøgen i badet, bare roligt. Sådan er jeg sgu ikke. Jeg kunne aldrig få på at filme nogen nøgen. Det kunne jeg ikke. Så sexet er han sgu ikke. Men ja, vi skal have nogle som sagt, min lillebror, han har lavet en waterbottleflip video episode 3. Det er link til den nede i beskrivelsen. Jeg må gerne gå ind og tjekke den ud, men det skal jeg bare gøre efter den video her. Så, folkens, hej hej. Jeg filmer lige igen, når jeg fatter med, hvad jeg ved. Min Hugo Boss parfume. Sådan en så spurgt på halsen. Det kostede, det var meget dyrt. Jeg tror, den kostede 520 kroner. Så ja. Jeg skal bare lige sige, at nu kan jeg ikke tro på det, men til jul, der har min mor sagt, at hun ville købe sådan en Huawei til mig, P8 Lite. Så kan jeg nu spille på mig Go, fordi hvis jeg ikke vidste det, så er det min telefon, iPhone 4S, der filmer med, det er en skrot telefon her. Den lægger totalt på Pokemon Go. Her kan jeg ikke engang fange en Pokemon, uden at den går ud af spillet. Jeg kan ikke engang gå ind og se, hvad for en Pokemon der er fanget, uden at den går ud af spillet. Det er fucking irriterende. Her, hvis jeg bare drejer sådan her på skærmen, bare drejer der manden hele vejen rundt, så går den ud. Pisse lort. Men jeg håber, at den kører Pokemon Go smooth as a baby anus. Så ja. Så jeg kommer til at filme med Android. Det er nok lidt mærkeligt, men jeg tror ikke, jeg vil filme med min Huawei. Så i stedet for her med min telefon med Apple, fordi ja. Så altså, smidt, man skal også lige lære Android at kende. Så ja, jeg vil ikke snakke mere nu. Vi ses efter badet.
Så faktisk hun simpelthen lige været i bad. Så nu var det ikke så længe, inden jeg skal til at seng. Så ja. Håber I har det godt, folkens. Hej. Så folkens, jeg tror simpelthen, at jeg vil stoppe vloggen, altså slutte vloggen her. Det var rigtig hyggeligt at vlogge for i dag. Eller ja, den her aften her. Klokken er simpelthen, den er 20.09. Så det, jeg laver nu, det er bare at ligge og hygge lidt. Men jeg vil bare lige sige tusind tak, fordi I smed på vloggen her. Smid et like og subscribe for videoer. Du må også gerne dislike video, men så husk at skrive ned i kommentarer. For at dislike den, så kan jeg gøre bedre i næste video. Til beskrivelsen, der er noget, der er link til min main channel, gaming kanal, min lillebrors kanal, og så subscribe link. Og der er også et link fra vloggen fra i går. Ja, så kan jeg sige, gå ind og se den. Og der er et link til min lillebrors waterfallflip video i episode 3. Gå ind og like den. Jeg er mega glad for det. Plus 10 likes, så laver han en episode 4. Men folkens, tak fordi I er med, og vi ses i morgen. Kan I have det godt. Hej hej.